Alle rejser begynder et sted. Og for Hjørring Futsal Klub begyndte vores her. I Lundergård med en bold, et hold og en drøm om at skabe noget meget større. En drøm, der gennem årene blev til en rejse. Fra de første træninger til toppen af dansk futsal. Til de største kampe, de største øjeblikke og deltagelse i UEFA Futsal Champions League. Men den her trøje handler ikke kun om dem, som bærer den i dag. Det er en hyldest til alle dem, der har været med til at bygge klubben op, mursten efter mursten. For hver mag fortæller sin del af historien. Om fællesskab, om udvikling, om en rejse. Fra rødderne til eliten.